I dag har jeg endelig min planlagte cheat day. Det har været en travl uge med arbejde, en travl uge med skolearbejde, en travl uge med alt muligt arbejde. Så jeg har i den grad fortjent at spise min burger med pommes og noget mayo til og en pilsner. Det bliver sindssygt godt. Og det er faktisk også noget, som jeg plejer at inkorporere hos mine klienter. Det er sådan en ugentlig cheat day, hvor man sparer rigtig mange kalorier op i løbet af ugen. Og så har man så fredag, lørdag eller søndag, hvor man bare giver den fuld gas og giver sig selv carte blanche til at spise alle verdens fødevarer. Det er løgn. En cheat day er det mest sindssyge initiativ eller måde at praktisere sin kostadfærd på. Så hvis man gerne vil gøre sin kostadfærd til noget meget ophøjet og ophøje enkelte fødevarer, jamen så implementer en cheat day, og så spis dig selv halvt ihjel. Du kan lige så godt spise lidt burger i løbet af ugen. Du kan lige så godt spise lidt pommes i løbet af ugen. Du kan lige så godt drikke en enkelt pilsner i løbet af ugen. Det er super, super meget bedre.